Hej, nu skal vi lige have en lille snak om vatmåler. Jeg ved, der er mange, der er totalt forvirret over, hvad der sker med vatmåler i tiden. Der findes så mange forskellige, både i Garmin og Shimano, i Quark, SRM og Stages. SRM, det er den, der har været på markedet i længst tid. Det er også den dyreste. Shimano, de kommer med noget nyt, Duace, hvor man måler vat ned i kranken. Og så er det Stages. Stages, den kan vi rigtig godt lide. Den er faktisk temmelig enkelt. Det er bare en pedalarm, man monterer. Og så specielt også, fordi nu er Stages kommet med en computer, den hedder DAS. Og så kan man, tilslutte det træningsprogram til. Det er ganske enkelt. Man går selvfølgelig først ud, så får man lavet en vat-test, hvor man cykler alt, hvad man kan. Man finder en rute på ca. 15 km, og så banker man til den i 20 minutter. Derefter så trækker man ca. 10% fra. Og så kan man så ud fra det at beregne sin wattzone, hvor man skal træne i. Det er jo alt efter, om man skal træne til cross, for eksempel, man bare skal køre en time og så køre all out. Eller om man vil træne for at tabe sig, så er det en helt anden wattzone, man skal ligge i. Det kan være, at det er en sprint, man skal simpelthen finde sin max watt, man kan træde. Og ellers så er det til enkeltstart og triathlon. Enkeltstart og triathlon, der er det mere, at man får økonomi på sin træning. Så at man i den sidste femte time, hvis det er det til en Ironman, at man træder de samme watt, som man gjorde i starten, så man har fået økonomi på det. Og på den måde, så får man det bedste resultat. Vi ved mere om wattmålinger, wattræning og wattmåler i det hele taget, så kom ind forbi Danny Franks.